Er du husejer? Så ved du måske allerede, at du med en luft-til-vandvarmepumpe både kan spare penge på din varmeregning og samtidig gøre noget godt for miljøet. Men vidste du, at du nu også kan spare tid og måske endda få lidt færre bekymringer i hverdagen? Som noget helt nyt lancerer vi et servicekoncept, som sikrer, at din luft-til-vandvarmepumpe altid snurrer, så du kan slappe af og bruge tid på det, der betyder noget for dig. Du kan vælge mellem 3 forskellige servicepakker, alt efter dine behov og ønsker. Det er blandt andet muligt at inkludere tjenester som 24/7-overvågning af din varmepumpe, et dagligt kontroltjek og 24/7 kundesupport samt mange andre fordelagtige tilvalg. Overvågningen foregår ved at information fra varmepumpen sendes via Aquaria Smart Cloud til Panasonic, hvorfra professionelle teknikere holder øje med driften. Er uheldet ude, og opstår der eventuelle uregelmæssigheder i varmepumpens drift, vil teknikere ofte kunne ordne det fra distancen, så du ikke skal forstyrres i din hverdag. Og hvis ikke, så kan der komme en tekniker forbi dig inden for 24 timer. Gør verden grønnere, dit liv nemmere og mere behageligt med en luft-til-vandvarmepumpe og et serviceabonnement fra Panasonic.